Ja, og så prøv at se, jeg får nogle nye handsker her. Sgu meget fine egentlig. Hvad fanden? Fuck. Shit, hvad er det? Prøv at se. Fucking hey, det er første gang. Det kan jeg finde af det. Det flygter. Oh my god, shit. Nej, jeg har den kraftede. Hvor fuck blev den af? Hvor fuck blev den af? Kraftede, hvad den gjorde det igen? Den er væk! Shit, god damn, suck, man! Jeg mistede ikke noget en suck, men hvad fanden der er en kraftede?